Velkommen, Sara Jacobsen Rytzov. Du har oprettet en hjemmeside om, hvordan man som ung kan takle en depression, og du skal til at holde foredrag for unge om depression. Hvorfor har du valgt en målgruppe, som er de unge? Først og fremmest, fordi jeg selv er ung, og så en meget vigtig grund, at det mangler rigtig meget. Ganske simpelt, jeg har faktisk ikke fundet noget viden, der er skrevet fra unge til unge om depression. Det er, hvis der er nogen, der skriver noget, så er det læger eller psykologer, og jeg havde brug for at høre fra en på min egen alder. Det skal nok gå. Ja. Og det er så det, jeg håber at sige. Ja. Hvorfor er det anderledes at være ung og deprimeret, end det er at være voksen? Altså, der er selvfølgelig en masse ligheder, men der er også nogle forskelle, blandt andet i symptomer, hvor det er, at børn og unge, når de bliver deprimeret, kan virke mere vrede og kan have flere fysiske symptomer, som f.eks. ondt i maven. Og det er en af de store forskelle. Og så er det også det, at man som ung for det meste ikke har været ude for en livskrise før, hvor de mange voksne for eksempel er blevet skilt eller har mistet nogen, de elsker. Og det er simpelthen den første livskrise for rigtig mange unge, der bliver deprimeret. Så derfor er det en helt nyt at skulle takle kriser i sit liv, når det er en ung, der bliver deprimeret. Du blev selv alvorligt syg af en depression, da du var 18 år, og det har varet i cirka 2 år, og nu er du rask meldt. Hvad var det, der skete for dig? Jamen, det startede med, at jeg i en periode var bange for, at jeg var ved at blive syg, altså med influenza eller noget. Og jeg begyndte at synes, at søndagene var uoverskuelige, og jeg skulle til at i skole igen, og jeg var så glad for at gå i skole, men det hele virkede lidt uoverskueligt. Så begyndte jeg at få en knude i maven, og jeg følte ikke, at jeg kunne trække vejret ordentligt. Og så begyndte jeg bare at græde mere og mere, og til sidst så gik jeg til lægen, for jeg kunne godt se, at der var noget galt. Der var noget galt, ja. Og så har du altså været syg, som sagt, i 2 år, og været igennem 19 forskellige slags antidepressiv medicin. Hvordan har det været? Det har været rigtig hårdt, fordi der er med hver slags antidepressiv medicin, er der nogle bivirkninger. Ja. Så jeg har haft bivirkninger fra 19 forskellige slags medicin, og det har været noget af en rejse på en negativ måde. Ja. Du var heller ikke så meget for at starte med at tage medicin. Hvorfor ikke? Fordi at jeg var ung, og jeg havde ideen om, at når man er ung, så skal man kunne klare sig selv, og jeg behøver ikke have medicin mod mig selv. Men det var altså nødvendigt, og det tog mig godt nok nogle måneder, før jeg accepterede det, men så har jeg også været rigtig glad for min beslutning lige siden. Ja. Og du tager stadig medicin og regner med, at det er noget, du skal blive ved med for at holde dig stabil? Ja, det er faktisk nødvendigt for mange, fordi min depression var så alvorlig. Så skal jeg i hvert fald tage medicin i 5 år nu, og muligvis resten af mit liv. Okay. Du er formentlig den eneste unge, der tager ud og holder foredrag for andre unge. Hvad kan du bidrage med til unge, der måske selv lider af depression eller kender nogen? Jamen, jeg har et meget klart budskab om, at man nok skal klare det. For det havde jeg brug for at høre, og det tror jeg er godt at høre fra nogen, som er ligesindet. Og så har jeg også en historie, som er lidt speciel, men samtidig meget typisk. Altså, jeg var ung og har prøvet for eksempel så meget medicin, men det er også forholdsvis normalt, at unge bliver syge med depression. Så jeg kan både bidrage med noget af det almindelige, men også fortælle noget af det specielle, der har været med min historie. Ja. Du siger, at det er rigtig vigtigt ikke at miste håbet. Var du selv ved at give op undervejs i dit forløb? Ja, til sidst. Jeg havde været syg i næsten 2 år, og jeg havde prøvet alle slags medicin, og der var ikke noget, der rigtig virkede. Jeg var ked af det i sådan en grad, at jeg faktisk var lige ved at tro, at jeg skulle dø af det. Og der var jeg mere vidst håbet. Ja. Hvad gjorde du så for alligevel at komme op? Var det noget medicin, eller var det noget andet, der hjalp dig? Altså, medicin har helt klart gjort rigtig meget. Men man har også nogle indre ressourcer, som jeg fandt frem, som jeg selv ikke troede, jeg havde. Men det har hjulpet mig, og så har jeg selvfølgelig fået rigtig, rigtig meget hjælp fra min familie og mine venner. På din hjemmeside, lykketyven.dk, der fortæller du om depression og giver gode råd og blogger. Og du har også der ligger også et digt, som du har skrevet. Vil du ikke lige læse det op? Jo, det vil jeg gerne. Det hedder Kære depression. Kære depression, du er ikke en ønsket gæst i mit liv. Du tager min glæde, min lyst til livet, mit liv. Du er et vinterhi, der var ved. Du er de sorte briller, mit sind får på. Du er alle de tårer, jeg har grædt, al den sorg, jeg har følt. Du er den fysiske smerte, når livet gør for ondt. Du er tvivlen, der stjæler mit håb og troen på, at alt nok skal blive godt. Du er alle de ting, jeg har sagt. Men mest af alt er du det usagte. Du er de gange, jeg har lidt i stilhed. Tak for det. Og det er jo noget af det med depressioner, det er så svært at tale om. Ja. Ikke? Altså, du siger, det værste var det usagte, det man ikke kan formulere, det man ikke kan forklare. Hvordan
Nu har du lidt erfaring. Hvordan forklarer man som ung, at man lider af en depression? Det kan både godt skille, hvis man er ung og man er voksen, men det kommer på, hvad man snakker til. Hvis man snakker til, hvis jeg forklarer børn det, jeg har 4 søskende, og 2 af dem var 4 og 9, da jeg blev syg. Der prøvede jeg at sige, at jeg led af kederlighed. Det er et meget barnligt udtryk, men det kan børn forstå, at man er syg. Og til voksne, der har jeg prøvet at forklare og jævnaldrende, at jeg havde de her symptomer. Jeg kunne ikke sove, jeg havde ondt i maven, jeg var ked af det, jeg græd hele tiden, jeg var trist, jeg havde ikke lyst til noget. Og på den måde forklare, at der altså var noget helt galt, i stedet for bare at sige ordene, jeg har en depression. Så det skulle være helt konkret for, at de voksne også skulle acceptere, at du faktisk var syg? Ja, der har helt klart været nogen, som ikke har kunne forstå det, og der har faktisk også været nogen, der ikke ville forstå det. Og så må du blive helt konkret for at forklare, hvad det egentlig var, der var galt for, ligesom at nærmest overbevise dem, var det sådan? Ja, sådan har det været. Du har også gode råd til pårørende til unge, som har en depression. Hvordan kan man hjælpe, hvis man har noget familie eller en veninde? Jamen, jeg har faktisk nogle ret konkrete råd, fordi det synes jeg er let at håndtere selv, og det vil jeg gerne selv have hørt, eller kunne sige til min familie og mine venner, at man skal opfordre den syge til at søge hjælp, for det kan være hårdt selv at skulle søge til en læge eller psykolog, psykiater, hvad man nu har brug for. Og så er det også vigtigt, at man siger til den syge, at det nok skal gå helt eksplicit, at du skal nok blive rask. Og så er en lille ting, man ikke skal gøre. Det virker ikke at sige, at man skal tage sig sammen, eller man skal tænke positivt. Ja. Men nu siger du, at man skal have en fornemmelse af, at det går over, eller man skal overbevise sine pårørende om, at det går over. Men samtidig må man ikke sige, at du skal tænke positivt. Er det fordi, så går det for stærkt? Altså... Jamen, man kan ikke blive rask af en depression ved at tænke positivt alene. Og det er derfor, at man kan føle sig lidt utilpas, hvis det er, at man får at vide, tænk positivt, og så bliver du rask. Så føler man, hvorfor bliver jeg ikke det? Ja, så bliver det værre, fordi man føler, at man ikke kan leve op til, at man bare skal tage sig lidt sammen. For en depression, det består blandt andet i, at man ikke kan tænke positivt. Det er simpelthen fysisk umuligt. Du har været igennem en hel del, og nu har du sat dig selv en stor udfordring foran dig. Hvad er det, du skal til sommer? Jamen, jeg skal ud og vandre 800 kilometer i Spanien, Nordspanien, og så gå El Camino sammen med en veninde. Og det er jeg faktisk allerede begyndt at træne op til. Det bliver en stor oplevelse. Ja. Og hvad har det med dit sygdomsforløb at gøre, hvis det har noget? Jamen, det har helt klart noget at gøre med det, fordi jeg har rigtig stor bagage mentalt, og jeg har nogle ting, som godt kan blive tænkt igennem en ekstra gang. Og det får man masser af tid til at gøre, når man går 800 kilometer. Så det er altså en renselses- og frisk luft på en gang? Ja. Og en starte forfra. Du har allerede bestilt billetterne, så jeg vil sige held og lykke med din tur og med foredragene, og man kan altså kigge ind på din hjemmeside lykketyven.dk, hvis man vil høre mere. Tak fordi du kom. Selv tak.